Det bliver nemmere og nemmere at komme herop. Jeg synes, at nu er klokken 12. Der plejer vi at slutte, fordi vi plejer kun at stå her en lille halv time. Og hvis vejret er godt om sommeren, så plejer vi at sidde og hænge på bænken og snakke og hygge os og så videre. Men nu er klokken 12, og derfor vil jeg byde velkommen til den næste taler. Vi har 3 politiske hovedtalere i dag, og så har vi så valgt at få en faglig taler også. Dennis Christensen, der er forbundsformand i FOA, og hans tilgang kunne nok godt være, jeg skal ikke foregribe, hvad Dennis vil sige, men han er i hvert fald formand for et forbund, som leverer mange ind i systemet som nedslidte, sosuer og så videre og så videre. Men det tror jeg, Dennis Christensen vil fortælle meget mere om. Så en stor varm velkomst til Dennis Christensen. Tak skal I have, og mange tak for invitationen til at komme. Jeg har det sådan, at jeg er vant til, at når man skal til jubilæer, så skal man på en eller anden måde sige tillykke. Sådan, det er godt gjort, og håber, at det kan holde mange år endnu. Et eller andet sted, så er det her jubilæum måske en lidt anden karakter. Jeg håber ikke, I skal komme rigtig mange lørdage i rigtig mange år endnu. I virkeligheden, så kunne man vel sige, og nu må I ikke misforstå mig, at det, der foregår her, det burde vel i virkeligheden være overflødigt i et samfund, som selv synes, at det kan kendetegnes ved at være både et velstandssamfund, men også et velfærdssamfund. Jeg tager hatten af for jeres indsats. Det er jo ikke overflødigt, at nogen tager hånd om det med at føle et ansvar for andre og være med til i virkeligheden at give den nødvendige støtte og opbakning, som skal til dem, som har det sværest. Derfor så vil jeg også sige, det er flot gået, det er rigtig godt gået. I har også været med, kan jeg jo se, til at inspirere mennesker i andre byer i Danmark. Jeg kan se, der både er noget med syg i Silkeborg og noget med syg i Aalborg osv. I mine øjne så er kernen i et velfærdssamfund, i selve velfærdens kerne, det er noget med, at vi giver lige adgang. Det er noget med, at vi giver lige muligheder. Og det er også noget med, at vi spænder et fælles sikkerhedsnet ud under dem, der har størst behov for at få en hjælpende hånd. I de her år har vi jo økonomisk krise. Det betyder, at velfærden bliver udfordret på rigtig mange områder. Men det helt centrale, det her med at sikre lige adgang, lige muligheder og et fælles sikkerhedsnet. Den er fast. Og et fælles sikkerhedsnet. Det må der i mine øjne ikke ændres på, uanset hvor meget der ellers er behov for, at vi diskuterer og forholder os til den danske velfærdsmodel. Vi skal stadigvæk tage hånd om dem, der har mest brug for det, hvis vi skal kunne kalde os for et stolt befolkning, altså stolte over, at vi har et fællesskab, hvor vi også, og ikke kun tager os af os selv og vores, men også tager et ansvar for andre. Går vi lidt tilbage og kigger på, hvordan er det egentlig gået i Danmark i de senere år, altså kunne man nok med en vis ret kalde det første årti i det her århundrede for grådighedens årti. Det var i virkeligheden der, hvor den fælles ansvarlighed, alt det jeg talte om for lidt siden, det blev rigtig godt og grundigt udfordret. Beundringen for dem, der var i stand til virkelig at kunne rage til sig selv. For folk af Stein Bakker og kompagni-typen. Når jeg kigger på det årti, vi er på vej ind i, så ser jeg heldigvis rigtig mange tegn på, at nu blæser vindene anderledes. Og vi er måske, på trods af økonomisk krise og på trods af smalhals, på vej ind i et årti, hvor det i stedet kommer til at handle om anstændighed, retfærdighed og fælles ansvarlighed. Det er ikke sikkert, at det bliver hos alle, men jeg synes, jeg ser et tegn på, at det er på vej til at blive centrale værdier, eller måske på vej til igen at blive centrale værdier for rigtig mange. Og i mine øjne, så er det på høje tid. Når økonomien skrænter, ja, så er der netop brug for, at vi tager det fælles ansvar og holder fast i det der med lige adgang, lige muligheder og et fælles sikkerhedsnet. Når vi arbejder til daglig i fagbevægelsen, så fylder sygemeldtes vilkår mere og mere.
også i FOA. Vores lokale afdelinger får flere og flere henvendelser fra medlemmer, som kommer i klemme og mister deres forsørgelsesgrundlag, når sygedagpengene løber ud. Det sker også, uden at der er fundet en ny vej tilbage på arbejdsmarkedet. Det er altså ikke lige adgang, det er ikke lige muligheder, og det er ikke et fælles anstændigt sikkerhedsnet. Vi så allerhelst, at der blev færre sygemeldte, og vi så allerhelst, at det blandt andet kunne ske, ved at vi fik gjort noget ved den forebyggende arbejdsmiljøindsats. Vi vil i virkeligheden påstå, at arbejdspladserne har brug for en massiv rådgivning, ikke bare for at forhindre ulykker, men ikke mindst også for at forhindre arbejdsbetinget sygefravær, herunder især måske i de år det psykiske arbejdsmiljø. Det der med at true den sygemeldte på forsørgelsesgrundlaget, det er ikke bare uanstændigt og uretfærdigt, det er ganske enkelt den forkerte indsats. Når vi selv peger på, ja, så er der problemer med lovgivningen. For eksempelvis det der med, at man kun kan få sygedagpenge i et år, selvom man stadigvæk er syg. Men der er altså også problemer med kommunernes måde at administrere lovgivningen på. Her tænker jeg på kommunernes økonomiske incitamenter til kun at vælge de billigste og de hurtigste løsninger, som ikke altid er de bedste. Efter vores opfattelse, så er de bedste løsninger dem, der giver en rimelig sikker vej tilbage til arbejdsmarkedet. For eksempel gennem veltilrettelagte revalideringsforløb. Ligesom I gør her i forhold til borgerne i Svendborg, ja, så prøver vi også i FOA at holde øje med, hvordan går det med FOAs medlemmer. Og det billede, det er altså ikke altid lige kønt. Antallet af FOA-medlemmer på kontanthjælp er steget fra ca. 2.800 i 2008 til i dag at udgøre 4.300. Det er medlemmer, som har en rigtig stor risiko for at glide ud af fællesskabet med deres nuværende kolleger på en arbejdsplads, eller deres tidligere kolleger på deres arbejdsplads. Et fællesskab, som vi altså ikke rigtig kan se belæg for, at det her med nogle korte og gentagende aktiveringsforløb, at det kan råde bod på. Tværtimod så risikerer vores medlemmer at blive marginaliseret i samfundet. Det bliver altså en udfordring for regeringens kommende kontanthjælpsreform. Og der er vist ikke mange tilbage i dag, som påstår, at man kan se effekten af indsatsen over for langvarig forsørgelse på kontanthjælp. Tværtimod. Revalidering det er et godt redskab, men det bruges desværre sjældnere og sjældnere af kommunerne. Vi kan se, at antallet af revalidenter i FOA det faktisk er blevet halveret på ganske få år. Det er kun halvt så stort i dag, som det var i 2006. Det er rigtig uklogt af kommunerne, fordi vores undersøgelser viser, at næsten halvdelen af dem, som blev revalideret i 2006, de er faktisk i dag i beskæftigelse. Lige nu her, der er det jo førtidspension og flexjob, der er i skudlinjen. Det er det, der fylder. Det der med at begrænse adgangen til førtidspension for unge under 40 år, og det der med at ændre i flexjob-ordningen, især for de højtlønnede. Jeg synes altså, at det efterhånden er blevet til tider direkte ubehagelig debat, som er skudt i gang. Det skal selvfølgelig altid kunne diskuteres, om vi i det her samfund gør det på den rigtige måde, når vi tager os af hinanden, når vi udviser ansvarlighed for andre. Det skal også altid kunne diskuteres, om vi gør det på det rigtige tidspunkt. Men vi vil i FOA altså under ingen omstændigheder bidrage til den negative debat om førtidspensionister, der ikke vil arbejde, men bare sidder hjemme i sofaen og kræver ind. Og det vil vi ikke, fordi vores erfaring er, at FOA-medlemmerne i virkeligheden allerhelst vil tilbage i arbejde. De vil allerhelst tilbage til deres kolleger, men de kører træt i hele sagsbehandlingssystemet i jobcentrene med aktivering, krav om behandling, utallige lægeundersøgelser, skiftende sagsbehandlere, mistillid osv. Og så må de til sidst have fred i form af en førtidspension. Vi har rigtig mange år argumenteret for, at varighedsbegrænsningen i sygedagpengeloven skal ophæves. Vi synes, det er rigtigt at lave en aktiv opfølgning under sygeforløbet, hvis det er altså en realistisk aktivitet, og hvis det er en aktivitet, der viser eller peger i retning af beskæftigelse. Men vi er altså også imod tvangsbehandling. De sidste ugers debat om lykkepiller og elektrochokbehandling
det hører efter vores opfattelse på ingen måde sted blandt de redskaber, der netop skulle kunne det der med at skabe lige adgang, lige muligheder og et fælles sikkerhedsnet. Tværtimod. Jeg skal sige det på den måde, at der må være en blonde. Der skal selvfølgelig være en grænse for, hvad man kan byde sygemeldte danskere. Vi skal også have stoppet hullet mellem sygedagpengeloven og arbejdsløshedsdagpengeloven, hvor man altså kan risikere at falde ned mellem to stole, fordi ens kommune vurderer på den ene side, at man er for rask til at være syg nok til at få sygedagpenge, mens ens a-kasse på den anden side vurderer, at man er for syg til at være rask nok til at få arbejdsløshedsdagpenge, altså til at stå til rådighed. Der er altså med andre ord nok at tage fat på. Ved jeres initiativ her i Svendborg, der trækker I en del af læsset. Vi skal i fagbevægelsen og i FOA naturligvis også trække vores del af læsset. Det handler jo i bund og grund om, at mennesker tager ansvar på mennesker, og at vi alle tager ansvar for, at kommunalpolitikere og Christiansborg-politikere møder en aktiv befolkning, som vil velfærdssamfundet, som vil fastholde, at det handler om at skabe lige adgang og lige muligheder og spænde et fælles sikkerhedsnet under dem, der har størst behov for at få en hjælpende hånd. Tak for jeres initiativ, tak for jeres invitation og tak for jeres opmærksomhed.